Hvad fanden foregår der? Nej, hold op! Stop så! Nej! Hvad foregår der? Hold op, nej! Kom tilbage! Efter ham! Jeg hænger på siden! Det vil jeg ikke! Nej, jeg vil ikke på siden! Nej, for helvede! Vi skal efter ham! Kom! Jeg vil også løbe og svømme, men jeg skal ikke hænge på siden! Bertil, det er badass. Det er badass, Bertil. Hvad er Bertil? Var det Bertil, han hed? Du tager det bare helt roligt. Jeg tager ikke! Det er ikke med mig! Ole Møller styr på det her. Shit. Hvem har jeg tøjt løbet siden? Hvem har jeg ikke tøjt? Bertil, du holder udkig derude. Du skal lige med, hvor han er han. Nej, jeg vil ikke op og stoppe den tid. Har du noget ind i bilen for helvede? Ja, jeg prøver. Hvem er han af? Om der er noget race, han er vel 17 eller sådan noget, ikke? Ej, det er jo fucking sikkert. Du tager på med mig. Prøv igennem. Efter ham. Hver time. Hold nu, hvad speeder med mig? Han tager jo fandme det. Nu burde du sag med den speeder i bunden, skal vi helt ind i røven på ham. Speeder nu! Du er oppe på 200 lige før, du giver den bare Jonna. Jeg tror, han kørte lige ud, faktisk. Har du ikke smidt Octane 100 på den? Hæmmer du Jonna? Jeg kender ikke Jonna. Jeg kender ikke Jonna, nej. Ja, du snakker med Svend og Møller advokat. Der er en kraftømme. Vi skal efter ham. Han kører som om, han har 10 gram narko i bagagerummet. Nej, endnu er der, hvad det er? Så vi skal fandme ham. Hvad har du lige tøjt en sav? Er det en sav, der er kommet til at tage? Hvad siger du, min fin her? Bliver påske i? Skal og være advokat for ham her? Advokat? Jeg tror sgu, hun snakker i telefonen der. Hvem snakker han til? Han snakker i telefonen. Han snakker med sig selv, den skøre mand. Han har sgu været blevet senil. Jamen, det kan jo bare få ham til at ringe til mig. Og jeg skal nok se mig lige få kringlet ham ud om straf. Jamen, det er. Bare se til ham, at man kan ringe til mig. Voices, jeg er advokat. Hvis han nu er mongol, så må man gerne sige det jo. Han er sgu da ikke mongol, han er retideret. Det er ikke Bertil, vi snakker om, for fanden da. Nå, undskyld dem, så er det min fejl. Kan I lige længe jer lidt forover? Jeg gør det nu. Jeg kan simpelthen ikke køre stærk i den her lige nu. Jeg kan ikke glemme, at dem sidder de for godt fast om bag i. Jeg har fandme ikke nogen ben på jer sammen bag i. Nej. Så lam jer nu! Lam jer nu! Det går ned ad bak nu! Du skal lam jer ned! Kom så, der er hjem skuldlammer lige nu. Nej, man ikke må slå på fanden. Til højre. Er vi der ikke snart? Højre. Han må sgu da være snart løbet tør for benzin i tanken, ham der. Så jeg har en bil til at stå nede ved hængen på mekanikeren. Sådan der! Jeg kræfter med benzin, din idiot! Holder du fandme ind! Skal jeg køre det med bil? Det er fucking incestvogn, det der. Fuck yeah. Hvad? Det kan du en gang til. Prøv at sætte det. 1, 2, 3 gange mere. Fuck op, så. Tag vi det hjemme. Hvad er det med mig? Det går ikke så godt, det her. Bertil. Altså, jeg tror faktisk, jeg har den perfekte bil til dig. Ja, Bertil. Hvordan man gør det her med mig? nej. Du skal slippe brems. Åh, betjente, ham der i den orange bil. Han er... Det er Bertil, der kører bilen. Fandme god til det, Bertil. Hold den! Bertil, slip speederen. Bertil, slip speederen nu. Kram de, giv en krammer. Så sætter du bare lige i bakgear. Okay, vi er så venlige at stive ud den bil. Betjente, ham i den orange bil, han har kørt efter os. Ja, vi er bare passet. Hallo! Ja, vi må nok hellere stikke efter dem i stedet for. Ja, de er... Hvad med ham i den orange bil? Det er Møller, som der var skyldig der. Ham i den orange begyndte at tæske os. Ude på en parkeringsplads. Ja, ved du hvad, det er Møller, vi gerne lige vil snakke med, det er tilfældet til den her bil. Nå, men kan du ikke snakke med Møller, så snakker jeg lige med herren her. Hvad så? Nå, forklar mig, hvad der skete. Jamen, vi var ude ved en tankstation, hvor vi egentlig stod og snakkede med nogle andre her, hvor ham i en orange bil, han lige pludselig går ind og sparker den ene af os over knæet. Og så er der fuld forvirring, og så tager han sin bil og stikker af. Ja. Og nu står han bare dernede, og jeg tror, han er i gang med, jeg kan se, din kammerat er i gang med at snakke med...
Jeg fik ikke lige styr på hans navn, men ham, ham bunderøven der ned. Ja, ja. Møller. Ja. Men så han sparkede bare en af jer over knæet, eller hvordan skal det forstås? Jamen, så kørte han ind i vores bil også. Og det var derfor, I lå og kørte efter ham, eller hvad? Ja, vi prøvede lige at få ham holdt ham ind til siden, men han prøvede på at flygte for os. Hvorfor var der ikke nogen, der tilkaldte politiet? Meget godt spørgsmål. Jeg er ikke lige så bekendt med... Øj! Hvad? Hallo? Hvad sker der? Kom ud af bilen! Hvad er det, der foregår? Ud af den bil der. Nu kommer den ingen vej end den der. Hvad fanden, kan du lige fortælle om det? Ja, betjent, ham der er den hvide med det lange ærme der. Han skal anholdes for at være en svagpisser. Bare gå ned til din bil igen, imens vi lige snakker med dem her. Okay. Tak for det. Du byder selv op til dans, og så er det lige pludselig et overfald, eller hvad? Nå, nu er der byder op til dans. Røggiver, så lad røggiver dig til at bare tige stille lige nu. Rolig nu. Vi går en tur. Så får vi lige gået af os. Ja, gå lige en tur med. Kom, Bertil. Det er ikke de steder Bertil. Jeg er fandme god til det, Bertil. Og du er fandme sammen med Bertil. Jeg er Bertil til. Langærmet og dig med kasketten. Kom her. God aften her. God aften. Ja, må jeg stille dig nogle spørgsmål? Du giver den bare gas. Jeg skal bare lige høre din side i sagen. Hvorfor er de kører rundt og jagter ham der i den orange bil? Jamen det var fordi, at han overfaldt min kammerat i den hvide langærmet. Og så var det, at han stak af sin bil og kørte ind i vores. Okay. Kan du fortælle mig om, hvorfor det er, han beskylder dig for, at en økse er slået ud efter ham med den? Det ved jeg ikke noget om. Okay. Det var en fejl. Det var fordi jeg har været nede på det var fordi jeg lige har været ude ved mit værksted. Jeg skulle ud og hente materialer ude i skoven. Og så havde jeg en økse. Ja. Jeg havde øksen med til at hugge træ med. Okay, og du har den stadig på dig? Det ved jeg ikke. Okay. Har du noget imod, hvis jeg prøver at mærke lidt efter jer? Ja, du. Jeg bliver ikke straffet for den. Det værste der sker, det er at jeg tager den fra dig. Ja, selvfølgelig. Jamen det er du kan også se der stadig er Den er ikke lige så skarp, som den har været. Vi har brugt den til at tre dage. Ja. Hvis jeg lige får lov til at mærke efter jer. Du, Hvis du bare tager den med ro. Jeg ved ikke, der hvor I kommer fra, så mærker mænd ikke på hinanden. Nej, jeg skal bare mærke dine lommer og det der. Så godt, du piller lidt. Au, Ja, bare rolig. Hvad er det, jeg kan mærke? Er det jo ikke sådan? Jeg har måske også noget andet i lommerne. Okay. Som de juridiske rådgiver, vil jeg gerne se, at du skulle nok tige stille. Du får lige nogle håndjern på her, så får jeg lige med at tjekke efter. Jamen, det er jo bare burger, jeg har med mig. Det burde ikke være sådan noget, jeg kan mærke som våben. Når der er 100 af dem, så fylder det lidt. Jeg kommer til at swing kortet ved den forkerte terminal. Ja, ja, som sagt tager jeg øksen. Det er bare helt fair. Det er beklager mig. Og herfra er du ellers fri til at gå. Tak for det. Jeg skal dog informere om, hvis I bliver ved med at irritere ham i den orange bil. Yderligere det er fandme ham, der irriterer os! Jeg ved det godt, og han får den samme besked. I skal ikke irritere en anden mere dag. Og hvis det sker, jamen, så bliver de involverede selvfølgelig straffet efter det. Ja, det vil vi jo selvfølgelig gerne lige have noget papir over de her advokater og alle dem her. Ja, de har en advokat, og det går jeg næsten ud fra dig, Møller. Det er undtagen, ja. Jeg skal jo dog informere dig om, hvis du er involveret i en sag, så kan du selvfølgelig ikke beskytte den sag der som advokat. Undskyld. Er du mekanikeren? Hvad fanden vil du med mekanikeren, mand? Jamen bilen den mangler sin hjul. Det er sgu da fucking ligeglad med, mand. Jeg er ikke mekaniker for helvede. Du ligner, hvad fanden er det så, du laver i de overalls? Hvad fuck står der på ryggen af mig, din idiot, mand? For helvede. Hvad står der MC? Det er ikke for ham der væk, mand. Han lugter for helvede. Ja, det gør du også, Ronald. Hvad er det for en hippie, ham der? Hallo, jeg fik at vide, der var en mongol med hvide ammer, der kørte ham ned. Det er jo den eneste mongol her. Nej, det er ikke for samme 5-10. Jeg må snakke ordentligt til DMS, mand. Han skal snakke om det til Funk. Ja, præcis, mand. Han sagde det selv. Men man er nødt til at snakke om det til Funk. Men altså, hvem der har kørt ham ned, mand? Ham skal jo tage for mor, mand. Han er stendød. Ja,
Ja. Nej. Oh. Nej. Jo jo. Han er død. Nej. Det var teknisk set, det var vægten af bilen, der dræbte ham. Ikke... Ja, men jeg kan godt lige tjekke igen, hvis det er, man. Ja, du må gerne lige tjekke op, Ronald, fordi jeg gider ikke tjekke det ind for mor, eller uaksom manddrab. Han døde jo ikke. Der var ikke noget manddrab. Vi fejl, mand. Jeg mærker forkert sted. Er levende. Jeg kom til. Bertil, du er ikke slået nogen hjælp. Bare rolig. Okay. Kan I lige passe på, mand? Jeg skal lige fejle. Tag lige afstand. Ja, han skal lige fejle, så det... Ja. Det er meget farligt, den måde, han fejler på. Nu er jeg ikke socioassistent, men jeg er ret sikker på, at det ikke er sådan, man fejrer. Jamen, du står bankerne i asfalten, din dumme idiot. Hvad vil jeg ikke? Slår min bil! Hvad er helvede, Møller? Møller, er det smart at gøre? Nej. Nej, han gjorde ikke det. Han prøvede at fejre hænderne. Jeg tror, eller stod med de jo syge hovederne? Nej, nej. Jamen, Jern, goddag! For helvede, mand. Nå. Jeg tror, vores serie er færdig her. Kæft, mand. Ja. Jeg tror... Du fik sgu lige på mui der. Jamen, jeg ved sgu ikke, om I har glemt det. Oh, Bertil, eller hvor... Bertil, for helvede, hvor er du på vej hen? Hvad laver du, Bertil? Jeg er ude at løbe en tur. Det er... Vi skal lige her, vi skal have rykket bilen på en eller anden måde. Jeg bliver stået, at de bliver pakket i stykker. Jeg tror, at de bliver gået i stykker. Ja. Ja, okay. Jamen, jeg kan fandme ikke huske, hvor jeg har parkeret min bil. Jeg ser det her på. Det er skumt. Hvor finder jeg min bil, Landshat? Prøv lige at lede. Hvorfor? Så leder jeg også. Så kigger vi begge to om, svag i min væg. Jeg tror nok, vi skal finde bilen. Hvis vi kigger i min væg. Vi går tættere på, for at kan finde bilen. Hvad er det, du står med i hånden? Jeg løber ikke stærkt. No. Nice. Kvinder i mennesker bruger at vaske min affæng, eller hvad det er. Hvad siger du? Hvad siger du ikke, hvor løber så stærkt? Jeg løber ikke stærkt. Hvor fanden løber han fra? Jeg ved sgu ikke, hvor min bil er henne. Min bil er i Sandy. Kan man finde den? Men det kan jeg den et eller andet sted. Jeg tror, jeg har fundet et bil, men jeg tror, vi er nødt til at låne en anden på vej. Det koster bare rimme efter en taxa. Hvad koster en taxa her i omegnen? Nej, det er fordi, du er ikke min bil, du er en, jeg stjålet. Hvordan kan du ringe efter en taxa? Du ved ikke, hvordan man ringer efter en taxa, eller hvad? Jeg tror, du skal bruge din telefon i hvert fald. Der er ingen ledig taxa, jo. Hvad var det for en våbenbutik, vi var nede ved? Var det ikke den her nede? Jeg er på at finde min... Lad os løbe den her vej. Fuck, gitter han bare sådan for. Hvad er livet? Jo, tak. Det, og du fik fikset bilen. Nej, det gjorde Max lige fra mig. Jeg fikset bilen. Ja, der før, Max. Ja, hej. Ja, men med god stil. Men skulle sådan set finde min gamle bil? Jamen, jeg kigger i garage. Jamen, jeg tror, jeg glemte den op ved Shaw, Sandy. Ja, Sandy! Ved du hvad? Der kan du nemt få en livet op. Jamen, jeg er ikke så meget, jeg er ikke så meget til storbyt-livet. Nej, det kan fandme. Ved du hvad, det er faktisk sjovt at se det, fordi jeg kommer selv op til Sandy, og jeg har jo bare en landmand, og hvor jeg så også bare på politibetjent, landbetjent, der er jo en lille måde. Og mellem stedet her, Tamalem, er jo, om du har hørt om den der, og jeg har så bare en sheriff fra Sandy, og jeg har faktisk også bare borgmesteren deroppe, og jeg har faktisk i gang med at se mig lige få lov til at købe bare deroppe, og jeg har jo godt tænkt mig snart på pensionen, og jeg har sådan set mig op med lang tid, og ved du hvad, jeg har faktisk snart først der her om 25 dage, og der blev jeg fandme 32, så var jeg jo en praktik, og sådan lige for måde. Fuck, jeg kan snakke med. Og halvtidspension er, og så kan jeg lige gå ind, du ved, og så lige få lov til at... Jeg tror lige, jeg må stoppe dig en gang der. Du snakker meget hurtigt. Så, men det var noget med en bar, noget med, du havde en gård. Ja, jeg har en gård. Jeg kunne godt tænke mig at gå over pensionen her, fordi jeg kunne godt tænke mig at komme op og stå op bag ved bar, og så sælge bag, og så holde sådan noget fag, bare, og du ved, sådan noget pop-quiz, og du ved, hvor han kan komme op og være fag, og så prøve noget om bingo-bøj, eller sådan noget, og så bare gang derhjemme og se en eller anden ting, og så kunne han lige få lov til at lige kigge der, og så hvis du er den, eller... Fuck, kan du bruge filtammen, det mener jeg. Og så bare få den bag, du kommer op i bare rafle med mig, og det er det kunne få af. Jeg var bare tøst med dem, det er sjovt til mig, og løven eller noget, den du er. Og det er jeg med dag, og man er tøst med dem. Jeg har fem stillet plads, og jeg har fem rafle mand med mig, jeg har fem rafle. Hvem snakker han til? Det bestemmer så til det hele selv, for derfor er det, at det er det der. Jamen, det er for at gøre en lang historie kort, og så kan jeg godt tænke mig at købe bare heroppe. Ja, jamen, meget god idé.
Du skal bare huske, hvis du skal have en bar, du skal have en god distributionsaftale. Jeg ved ikke lige, hvad den lokale distributør er af øl her i omegnen. Det er pisse, Wazza. Jamen selvfølgelig. Der skal du have en god distributionsaftale med dem.